Simpelthen på, vi er på vindmølleekspedition. Ja, du ser skuggen der på træet. Det er Ja. Från denne her med. Det er det, du påstår at de skal have sådan en skugger. Det skal, ja, Det er større, altså. nå, størrende der frivende. Ved var det på april. Jo, altså nede i Hæsulsbæv og her omkring. Det har blevet så fint nu, så vi kan tage ind hvilket program ni vil på tv nu, tak for dit kraftværk. Og forbedret billeder. Og folk trodde vel på det også. Ja. Ja, hvad skal det? Det tager I op af her. 100 meter. Skal vi stikke igen, Alex? Kom, Alex. Så stikker vi igen. Ja. Hør det med... Skal vi køre lidt jo, Alex? Hvad? Kom. Bare en liten omgang, mens vi venter på frossen. Skal du stænge noget? Ja. Ja, det kan jeg. Det er ekspeditionen slut. Ja, morfar har den der. Ja, vi takker for den fine visning. Og så stænger vi over, hvad vindmøllereportagen.